For et par år siden, så under skilsmisse og savn til søn og praktik, så opgav jeg min drøm, for det var simpelthen for hårdt at være selvstændig og løbe efter pengene hele tiden. Så jeg gav op og fik mig et fast job, og det gik ikke så godt. Cirka. Der kunne jeg godt se, der var jeg til en samtale med min chef, og han sagde, at jeg var meget syg. Jeg har fået en tilbagevendende infektion, som jeg har haft de sidste 6-7 år. Streptokokker, roseninfektion. Så en nat, jeg ikke kunne sove, så slog jeg op på nettet, og så skrev jeg Never Sick Again. Og så poppede den her fyr op, The Iceman, Wim Hoff, og han råbte og skreg og proklamerede, at hans metode, som indeholder vejrtrækning, kulde og commitment, til gør dig stærk, lykkelig og healthy. Strong, healthy and happy. Og jeg købte hans kursus og kunne hurtigt mærke, at det her det var noget for mig. Meldte mig ind i hans instruktøruddannelse, men der var ikke plads. Meldte på hans sommerekspedition, der fik jeg plads. Og i mellemtiden fik jeg også plads på en instruktøruddannelse. Vi skal bare trække vejret mere, end vi gør til hverdag. Når vi gør det, gør vi vores blod basisk. Vi får mere, vi ilter vores blod, og det har en masse fysiologiske fordele. Smerter formindsker det, og åndedrættet er direkte forbundet til dit nervesystem, og derved kan du arbejde med dine nerver, dine følelser, dine traumer, og dine begrænsninger. Jamen isvand eller kulde, det er jo kuldeeksponering. Det er videnskabeligt bevist, at alt under 15 grader luft eller vand, det gør, at du går i stress. Din krop stresser, og derved udskiller du dopamin blandt andet, så man bliver lykkelig af at gå i isvand. Styrer dit åndedræt, så kan du udholde at være i isen, og så derved får du en fantastisk connection til din krop, at du mærker og overbeviser dig selv om, at du kan faktisk rigtig meget mere, end du går og tror i hverdagen. Det er selvfølgelig mest til mennesker, som gerne vil ud af deres komfortzone, men jeg har trænet min søn på 9 og min mor på 80. Det er noget, vi alle sammen kan. Under ekstrem stress drejer det sig om at trække vejret helt roligt og overgive sig. Vi holder endnu et kursus i Aarhus Surf Agency 11., 12., 13. januar. God jul!